Jamen, god aften til jer alle sammen. Det er dejligt at få lov til at være med til at fejre jer. Fejre Danmarks bedste arbejdspladser. Og jeg må sige, uanset hvem der vinder i aften, så er jeg sikker på, at I alle egentlig har fortjent prisen. Jeg har fundet ud af, at vi er omkring 300 mennesker samlet her i aften. Og som Ditte lige sagde, så kommer I fra meget forskellige virksomheder. Og jeg har glædet mig til at møde jer og stifte bekendtskab med, hvad det er, I kan. Jeg er ikke et sekund i tvivl, når der er grund til at samles i aften og fejre den gode arbejdsplads, så er det også fordi gode job er kernen i et trygt samfund. Dybest set, så synes jeg også, at vi fejrer en god dansk tradition for at have respekt for hinanden og have tillid til hinanden. En god dansk tradition for at turde sige noget til chefen. En god tradition for at respektere det, andre kan, og ikke kun respektere hinanden for den plads, vi nu har i hierarkiet på en arbejdsplads. Kan I have en rigtig god aften. Det var en fornøjelse at få lov til at være med til en lille del af jeres fest. Tak skal I have.